Anna og Lotte er fulde af gode idéer. Glæd dig til flere af slagsen. De leger butik. Ja, og så kunne man komme og købe noget at drikke hos mig. Ja, og Lotte passer syge Anna. Så bliver ens mave helt fuld af prutter. Dinosauren punkterer. Anna, ja? Hvor er du? Jeg er her. Så de bærer en ny. Der bliver vasket op. Ej, Lotte! Det er bare en god idé, jeg har. Og poppede masser af popcorn. Der var en, der var lige ved at poppe ind i munden på mig. Glæd dig til flere af slagsen. Nu er de her igen. Kai og Andrea viser nogle af de gode gamle. Tre små soldater, de venter. Poul synger og spiller. Ja, vi skiftes. Andrea spiller og vinder. Ja, ja. Tror også, han giver og også nogen. Og Kjeld vander Poul. Jeg kan også give Poul. Hov! Jeg sidder hele dagen ved bredden af min sø. De store tanker kommer til mig sådan pø om pø. Prøver I da? 1, 2, 3, riv! Det ender altid i sjov og ballade, når Kai og Andrea er sammen. Og glæd dig. Der kommer mange flere. Bamse, Kylling og Elling har masser af sjove eventyr til dig. Du plager og plager. Har vi måske mødt nogen fremmede i det her rejseland? Kylling prøver at gå på togen. Sammen cykler de en tur til den hemmelige skov. Ja. Du skal bare slå den der vinge ind, ikke? Du sidder bare og drejer rundt med førerne, ikke? Og Elling driller som sædvanligt. Det er også den forstyrrende Elling. Bamse falder i vandet. Og Kylling får en god idé. Ja, Kylling! Ja, ja, det vil jeg også! Glæd dig til flere af slagsen. Det var den dag, hvor noget uendelig værdifuldt var forsvundet, og Thomas og Tim kom på jagt efter skatte og store rigdomme. Alt stod og sitrede af varme, og intet fornuftigt menneske gad røre sig ud af flækken. Jo, Tim gjorde. Hvis man gravede dybt nok, ville man måske støde på guld og diamanter og ædelsten. Og Tim havde jo vældig hårde muskler. Er du blevet vanvittig? Hvad er du egentlig ude på? Sagde Thomas. Jeg er ved at finde guld og diamanter, så jeg kan blive rig. Og jeg er jo allerede stærk. Diamanter og guld, kære Tim. Altså, det er i Afrika, man finder sådan noget. Han er da enormt uvidende, hva' Fifi? Klog. Tror han er så klog. Frida havde pligter. Ikke noget med at drive den af, bare fordi det var lidt varmt. Frida, skynd dig lidt. Fårene skal også ud, råbte Fridas far. Ja. Fårene skal også ud, som om man ikke har brug for at sidde lidt i skyggen med en kold sodavand måske. Hovsa, hvad er det for noget? Gosh, hvor er den flot. Nå, men det er sikkert noget billig bras. Frida, fårene! Og så fik Frida sat fårene ud. Nu skulle det blive godt med en kold sodavand i skyggen. Frida! Det er nogen, der skal køres halm. Så er der afgang. Thomas og Tim havde ikke den slags pligter. Der var ingen, der bad dem om noget.
Drenge, hjælp, Thomas og Tim, kom. Det er skrækkeligt. Jeg har tabt den vidunderlige ring med den blå safir, som jeg fik af far på vores bryllupsdag. I må hjælpe mig med at lede efter den. Hvad får vi, hvis vi kan finde den? Lige hvad I vil have. En stor findeløn. Får vi penge? Jeg kan da bage pandekager, og I kan invitere Frida på besøg. Vi skal nok finde den, mor. Kom så, Tim. Vi må lave en ekspedition, der skal mod og styrke til, når man bevæger sig ud i den brændende ørken. Åh, hvad er det for noget om bag? Det er vores indfødte hjælper. Han kan tale sproget. Uden ham ville vi være på spanden. Hvis han laver ballade. Fucker, hvad er nu det? Sådan noget gammelt skidt. Billig pras. Dumme bil. Hvad gør vi? Ørken, så langt øjet rækker. Ørken. Tim, vi må ikke give op. Forud venter belønningen. Tørst. Giv mig noget vand. Vand? Der er ikke mere. Vi er vist færdige.